Det her, det er Vædderen. Og det her, det er Grønland. Her er naturen ekstrem. Jeg har taget med forsvaret på en kæmpe tsunamiøvelse. For hvordan håndterer man, når naturen går til angreb? Og hvorfor er det overhovedet nødvendigt? Det er sådan, man bliver velkommen. Om lidt sætter vi kursen op mod det sted, hvor tsunamien den er sket. For lige at forstå lidt bedre, hvad det er, der foregår. Ja, velkommen op til broen på inspektionsskibet Vædderen. Så har jeg fundet skibschefen ombord. Den her øvelse er jo en øvelse, hvor vi lader som om, at der har været en katastrofe, en tsunami. Og det har gjort, at der er en lille bygd herude, som er blevet oversvømmet. Og i forbindelse med det, så er der en hel masse, der er nødstede. Og vores opgave er at komme dem til undsætning. Chefen. Det er den her bygd lige her, som vi skal forestille os, at der er skyllet en tsunami ind over. Og det grønlandske selvstyre har så bedt det danske forsvar om hjælp. De første, der blev sendt til stedet, det var Jægerkorpset. Nogle specialstyrker, der blev flået ind med en helikopter. Deres opgave, det var at finde ud af, hvor mange mennesker var der, der var kommet til skade. Hvem har brug for hjælp? Dernede ved de blå bygninger, der er blevet lavet sådan en midlertidig base, hvor frømændene de også har slået sig ned. Og hvor de har sådan et lille hospital, hvor de kan behandle alle dem, som der er kommet til skade. Og samtidig er der altså også kommet en hel masse skibe med de materialer, der skal bruges. For eksempel frømændenes dykkerudstyr, helikoptere, speedbåde og alt den slags. Indtil videre har man nemlig kun ledt efter tilskadekomne inde i selve byen. Men tsunamien har ramt et stort område, og der kan være mange flere mennesker, som vi ikke ved, hvor er. Yes, jamen, velkommen til Grønt Team Brief her den fredag den 5. Klokken er 0.30. Der mangler stadig 21 personer oppe i området, der er meldt om. Vi skal være klar på kort varsel til både indsættelse med vores gummibåd og helikopter. Der er lige blevet kigget over højtaleren. Vi skal blive en search and rescue. Det jeg forsøger at sige her, det er, at der er kommet en melding. Et sted i fjorden er der et skib, der er blevet ramt af tsunamien. Man kan ikke komme i kontakt med dem, og derfor skal vi have gang i en search and rescue mission. Helikopteren er på vej i luften, og jeg har fået lov til at komme med ud i en redningsbåd. Ikke nok med, at katastrofen har ramt et enormt stort område, som vi skal afsøge, så gør de her kilometerhøje lodrette klippesider, at det er nærmest umuligt at komme i radiokontakt med de nødstedte og med hinanden. Det her tsunami-scenarie, man træner efter, det er ikke bare grav alvorligt. Det er også realistisk, og det er sket før. I 2017 blev det her fjeld ustabilt. Fjeldsiden, som er over en kilometer høj, faldt ned. Og da den ramte vandet, skubbede det gang i en voldsom flodbølge. Tsunamien startede som 90 meter høj og rejste med mere end 200 km i timen igennem fjorden. Kun 8 minutter efter skredet skyllede bølgen ind over flere landsbyer 30 km derfra. Fire mennesker mistede livet, og beboerne er stadig evakueret fra området af frygt for, at katastrofen rammer igen. Vi har lært rigtig meget af 2017. Der var vi ikke klar. Vi klarede det ret godt, vil jeg sige, dengang, men vi var også heldige med en masse ting. Dengang drillede vejret eksempelvis overhovedet ikke, og det var sommer, og det var lyst hele tiden. Vi var super heldige, at vi lå ret tæt på med to af vores skibe. Og når jeg siger tæt på, det siger lidt om afstanden. Det tog 23 timer at sejle derop. Efter katastrofen i 2017, der var der en håndfuld geologer, der blev sat for at skulle lave en risikovurdering. Kunne det her ske igen? Og konklusionen, den var klar. Ja,
det kan ske igen, og nej, man ved ikke hvornår. I undersøgelsen har geologerne udpeget 18 kritiske lokaliteter, hvor der er høj risiko for alvorlige fjeldskred tæt på for eksempel byer. Et af stederne ligger lige ved siden af fjeldet, der styrtede ned i 2017. Hvis den fjeldside styrter sammen, kan det skabe en ny tsunami 7 gange større end i 2017. En af de andre kritiske lokaliteter ligger her i Godthåbsfjorden, lige rundt om hjørnet fra hovedstaden Nuuk. Det er desværre umuligt at forudse, hvornår ulykken den rammer. Man ved bare, at det kommer til at ske på et tidspunkt. Og derfor er det vigtigt, at man er forberedt. Vi skal have de her folk fra Danmark op og forstå de her kæmpe vidder, de her vilde vejr og hvad det er for nogle problemer, det introducerer. Det er simpelthen for vanskeligt at gøre på et skrivebord hjemme et eller andet sted i København. Kommer man herop, så er det alvor. Kan du skubbe mig ud? De her search and rescue missioner, det er som at lede efter en nål i en meget stor høstak. De har ikke fundet noget. Selv med to speedbåde, der finkæmmer kystlinjen, og en helikopter, der søger fra luften, så tager det lang tid. Efter flere timer søgen, lykkedes det endelig helikopteren at finde de 5 statister, der spiller rollerne som nødstedte sejlere. Selvom katastrofen i denne omgang bare er et grandiøst teaterstykke, så er besætningen ikke i tvivl. Jeg mener, at vi er væsentligt bedre forberedt nu, netop fordi vi tager det alvorligt at gennemføre de her typer øvelser. Så fremadrettet er vi i hvert fald bedre klædt på. Takket være geologisk forskning ved man nu, hvor der er risiko for katastrofer i fremtiden. Og det har givet både det grønlandske samfund og det danske forsvar mulighed for at forberede sig, så man er klar næste gang Grønlands billedskønne natur viser sig fra sin farlige side.